Jeg sidder her med tøsen, og hun har lidt af en solstrålehistorie. Hendes tidlige ejer faldt nemlig om en dag, da han var ude at gå med hende, og blev hentet akut med ambulance, og tøsen blev indleveret her. Det viser sig faktisk, at tøsen hun også var akut og livstruende syg. Hun havde en kæmpestor livmoderbetændelse, som vi fik opereret ud lige med det samme. I dag har tøsen det godt igen. Desværre gik det ikke sådan for hendes ejer, og derfor så søger tøsen nu et nyt og blivende hjem med al den kærlighed, hun fortjener. Hun er 9 år gammel, og tænker du, at du kan tilbyde denne her dejlige dame verdens bedste hjem? Så gå ind på vores hjemmeside, dyreværnet.dk, og kig efter tøsen.